Det har været en fantastisk weekend. Jeg har fået nogle virkelig brugbare værktøjer. Dels i mit forhold, men også i relation til mig selv, andre mennesker og mine børn, hvordan jeg skal tale og have dialog med dem for eksempel. Og så har det givet mig en rigtig god indsigt i mig selv, synes jeg, som jeg har lært mig selv bedre at kende. Ja. Og komme af med en stor klods om benet, som jeg har slæbt rundt på lige siden jeg var en lille dreng i Uvist. Tusind tak. Jeg har været på et helt fantastisk kursus, som jeg nok ikke helt ved omfanget af endnu. Fordi jeg tror, det er meget større, end jeg lige umiddelbart sådan fornemmer, fordi det har været meget enkelt i sin form på en måde. Men så har der været, i mit tilfælde, en stor forløsning på anden dagen, som også var meget enkel. I og for sig, hvordan vi blev guidet ind til at mærke vores inderste, men som var en stor oplevelse for mig. Og så synes jeg bare, at det har været spækket med information altså ikke information, visdom, som er blevet leveret på en måde, som har været, at Charlotte ligesom har fået os selv til at kende tingene. Hun har spurgt, og så har vi er kommet med alle erkendelserne og svarene inden i os selv, synes jeg. Og jeg synes bare, det har været helt fantastisk. Og jeg er vild med den der meget enkle, rene form, som så udløser så meget større, måske i mit tilfælde, en meget skøn følelse af at have mærket nogle af mine væsentligste kvaliteter. Og jeg sidder tilbage med sådan en god jordforbindelse og en god kontakt til noget af det, der er ikke bare til noget af det, til det jeg tror, der er mig. Har det gjort noget i din relation? Ja. Jeg kom jo med min mand, og vi har ligesom jo givet vores forhold et år til at finde ud af, om vi skal fortsætte eller ikke skal fortsætte. Vi har været sammen i 20 år. Og det er altså også utroligt. Jeg ved ikke, nu har du måske set, hvordan der er bare pludselig blevet levende imellem os, og vi har den her sidste snak om visioner. Jamen, der har vi delt ønsker og drømme med hinanden om, hvad der skal foregå de næste 1 år, 3 år, 5 år ud i tiden. Og det er som at have blevet nyforelsket på ny. Altså, og jeg sidder her meget bevidst om ikke at lyde for, det var fantastisk! Men sådan har jeg det indeni. Men da jeg ved, at jeg kan lyde, at jeg nemt bliver for meget, så prøver jeg bare at sidde og sige det sådan meget enkelt. Men det har været fantastisk! Det har det! Ja. Helt utroligt. Ja. Altså, hold kæft, mand, altså. Jeg har fået kontakt med min mand. Hvor glad kan man være? Jamen, jeg vil sige, at det er meget berigende, og det er meget indsigtsfuldt. Og det er enormt spiseligt, det man får serveret. Altså, Charlotte, hun formidler på en måde, hvor man forstår, og jeg synes, at det går rent ind, og det går ind i hele kroppen. Det er ikke intellektet. Jeg synes netop, hun formår det at tale til vores hjerter. Det gør, at man åbner op. Og man tør åbne op. Det har i hvert fald været en udfordring for mig. Men at jeg kommer ud med et klarsyn nu, og tør at kigge fremad på en anden måde. Føler mig meget sådan bevidst om mine egne kræfter. Ja. Og at der er rigtig meget godt i vente. Og der er et andet fremtidsperspektiv og nogle andre muligheder.
Så jeg har sådan helt en fornemmelse af, at jeg skal ud på min mission Spread the Word. Jeg skal ud og fortælle, og ja, jeg skal i hvert fald ud og anbefale. Både veninder, men jeg tænker også andre sammenhænge. Også måske nogle jobsammenhænge, og fagmæssigt er jeg også sikker på, at jeg kan bruge det. Så jeg skal i gang. Hej, jeg hedder Katrine Berling, og jeg har lige været på et kærlighedskursus her hos Charlotte Fruergaard. Og det har været en super interessant weekend. Charlotte, hun har lavet et, hvad skal man kalde det, et system, hvor hun deler os alle sammen op i nogle arketyper. Og det hun gør meget enkelt, det er, at hun siger, at lige så snart, at vi ligesom er sammen med vores partner, så nogle gange så sker der ligesom nogle ting, hvor vi ligesom ryger i konflikt med hinanden. Og så ud fra, hvor det er, man er i de her arketyper, for så får man ligesom sådan en idé om, hvorfor det er, man gør de her mærkelige ting, som vi nu alle sammen nu engang kunne holde at gøre. Og så laver hun sådan et lille system, som hun kører igennem, hvor man så finder ud af, for det første, hvad for en kærlighedssprog man er, og med det mener jeg, hvad for en måde, som man giver kærlighed på, og på den måde, som man gerne vil modtage kærlighed på. Og når man så ligesom lærer, hvad der er ens eget kærlighedssprog, og hvad for en kærlighedssprog ens partner har, så kan man for det første begynde at lære at kommunikere bedre, og man kan lære at mærke hinanden mere. Når det så er, at man ikke får de her behov opfyldt, så sker der så igen det, at vi ryger ned i alle vores mønstre, og vi ligger og bliver råberskrig af hinanden, eller hvad det nu er, vi gør. Og så har hun igen også en tese om, hvorfor det er, vi gør her, fordi vi alle sammen har ligesom noget, hun kalder for et kærlighedsbarometer. Og kærlighedsbarometerne, det er simpelthen super interessant at finde ud af, hvad det er, der er dit kærlighedsbarometer. Så jeg synes jo bare, at alle folk, de skal komme ind på Charlottes kurser og finde ud af, hvad jeres kærlighedsbarometer er, så I kan få mere glæde og harmoni og kærlighed ind i jeres liv. Så vil jeg sige, at jeg har fået bekræftet den jeg er. Jeg var allerede sådan godt inde i, hvem jeg er, men det er bare blevet bestyrket af at være her. Og det har også været fantastisk. Og hvad er den der, hvad vil det sige? Den jeg er, og få bekræftet de ord, som jeg allerede havde, inden jeg kom, som styrker mig, som jeg kan gå hjem med nu og bare sige, jamen det er mig, det er mine ord. Og det er en styrke, jeg går herfra med. Så det er mit fundament, der er blevet endnu mere fast. Ja. Vil du sige mere til hinanden? Så vil jeg sige, at det har været rigtig godt for mit forhold til min mand. At vi begge to har været her. Det har været en stor glæde. Og det kommer til at virkelig være en god påvirkning til vores ægteskab. Et asset. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk. Men det er godt for vores udvikling. Ja. Hvor længe har I været sammen? Vi har været sammen 21 år her til Majs. Wow. Ja, der har I været gift i 21 år. Hvad du vil sige? Så vil jeg sige, at det har været fantastisk at være sammen med de andre kursister. Det har skabt nogle relationer, som giver en dejlig fred og også sådan kærlighedsfølelse i virkeligheden. At gå herfra med, efter at have været sammen med nogen, som jeg slet ikke kendte på forhånd. Så det har været trygt, og det har været rart, kan jeg sige for mig selv, men det synes jeg også, jeg har kunne se på de andre. Så det har været et rigtig godt kursus, hvor man trygt kunne være. Hun tør ligesom at vise sig selv, og den vej, hun har gået, og den vej, hun går, og at det på en eller anden måde er sådan noget, et fantastisk materiale, der ligesom tager ind igennem den der kærlighedsvej og får healet det, som er og kan være i kærligheden, og viser en vejen til, hvordan man kan gå en anden og bedre vej i kærligheden.